Hej alle sammen. I dag skal jeg præsentere for et produkt fra Renati, Rock Hard. Frisyren jeg skal lave, det er hanekam. Så det der skal jeg bruge en god portion voks. Så min frisyr er nok færdig. Jeg kan godt arbejde lidt videre med den. Men Renati, Rock Hard, og prøv at tjekke Slick ud. Det er en rigtig fed side, hvor I blandt andet også kan købe Renati.